in six or so. No. Oliver. Yeah. Yeah, get crafty, Rosinski. Og Emma Valander på Amor, og Julie til Mikkelsen. Hun kommer så klar. Og du er med. Hej. Tillykke med foringen af hendes. Ja, tak. Ja. Jamen, det kører bare for. Ja, ja, ja. Så steg den også i pris. Og inden for denne sprang, så skal vi nyde det, når det kører. Ja. Nyde det. Jan Mortensen. Dag Balle. Det er i orden. Det er i orden. Men høj, skal han afsted af den anden, eller hvad? Det er forhåbentlig også. Det er også herpå. Ja. Jeg synes, det er med det kraftigt vigtigt. Nu her mandag. Okay. Ja, men nu hvornår skal du have en syne så? Okay. Ja, okay. Tak til mig, som slutter med 0 fejl. Ja, okay.